Byggeriet, som produktionen foregår i dag, er bygget før min tid, men der er i løbet af min karriere her udvidet fra 430 køer til de nuværende 585. De sidste store investeringer, der er lavet her på ejendommen, er selvfølgelig selve robotudskiftningen for et års tid siden. De nye robotter arbejder med en væsentlig højere effektivitet, end vi var vant til før, og det betyder et bedre flow i stallen og en væsentlig mindre nødvendig indsats fra jer selv og mine medarbejdere. Og det, at der er en høj stabilitet i systemet, det giver en arbejdsglæde og en høj motivation med medarbejderne. Den udvikling, vi har oplevet, efter vi har skiftet til de nye robotter, det er, at vi er faldet ca. 40-50.000 i celletal, så vi nu ligger stabilt under 200.000. Vi har et mål om at skal længere ned, men det økonomiske kriterie er, at vi kan opnå maks kvalitetstillæg ved at være under de 200.000. Vores mælkeydelse er steget fra ca. 29-30 kilo mælk per mælkende ko til nu omkring 35. Selve udskiftningen kostede et lille fald i mælkeydelse, og vi oplevede også en stigning i celletallet. Men lynhurtigt, da først der var kommet systematik i tingene igen, så begyndte mælkeydelsen at stige markant, og celletallet faldt lige så hurtigt. Så i løbet af det første halve års tid havde vi en ydelsestigning på minimum 15%. Og så har vi generelt fået skåret nogle arbejdstimer af. I stedet for at skære ned på medarbejderstaben, så har jeg valgt at sige, at vi skal fokusere mere på at få lavet nogle optimeringer, ud over det, vi normalt har gjort. Så en stabilitet i hverdagen gør, at vi er motiveret for at gøre tingene endnu bedre. Det er i en robotstald som den her, at der er en ro i dagligdagen, hvor køerne får mulighed for at styre deres egen rytme 100%. Så ro og systematik for køerne ser jeg som altafgørende. De folk, der har været involveret her på ejendommen fra det lokale lægelyscenter, har generelt et rigtig højt fagligt niveau. Og det er uanset om vi snakker management eller teknik. Så vi har fået en rigtig god rådgivning herude under hele forløbet og føler stadig, at der bliver fulgt grundigt op på tingene og at vi får et højt servicemæssigt niveau, når der er behov for det. Derudover ser jeg en udfordring i, at vi skal have vendt tendensen med, at landbruget altid skal være sorteper, uanset hvad vi snakker om. Vi skal have de almene forbrugere til at indse, at vi med det moderne landbrug, også det lidt mere industrialiserede landbrug, rent faktisk producerer nogle super fødevarer, som er yderst konkurrencedygtige på mange parametre på verdensmarkedet. Generelt så ser jeg rigtig positivt på fremtiden, og jeg glæder mig der til at bruge mange år fremad i landbruget. Jeg tror, automatisering det er en vigtig faktor fremad. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Vi har allerede nu store udfordringer i landbruget med at rekruttere den rigtige arbejdskraft med de rigtige kompetencer. Og der tror jeg, at automatisering er et vigtigt led. All of you know the best milk comes from Denmark.